Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om et eller andet, der har med ADHD eller autisme at gøre. Og i dag har jeg taget sådan et særligt for tiden omdiskuteret emne op som belønning. Da jeg kom ind i skoleverdenen for mange år siden, så var belønning det eneste rigtige. Hvis man skulle motivere elever, hvis man skulle, ikke mindst hvis de havde en diagnose og havde lidt modstand på noget, hvis de var læsesvage eller noget, det skulle kunne belønnes, det skulle kunne betale sig. Og belønning var simpelthen en del af pædagogikken. Og der hvor vi er lige nu i skoleverdenen, så er det jo nærmest forbudt, eller det er lige i midten i hvert fald. Og jeg har lige været på en heldags kursus, hvor det hele gik ud på, at du skal aldrig belønne. Du skal investere i relationen, du skal investere i samværet, og på den måde, men du må ikke belønne det, der sker. Du skal sørge for at have den fede relation, sådan så der er lyst til at gøre ting. Og det lyder smadret godt, og det lyder smadret rigtigt. Men når jeg spoler tilbage til nogle af de ting, nogle af de episoder eller udfordringer, jeg har stået i, hvor at jeg har haft brug for at lave belønning, så tænker jeg, kan jeg vide, om jeg kunne have klaret den på en anden måde. Og hvis jeg skal være helt, helt ærlig, så bruger jeg også belønning til mig selv. Hvis jeg sidder med telefonen og virkelig har lyst til at spille Candy Crush, så siger jeg til mig selv, ja, det må du gerne, men du skal først. Du skal ikke bare sætte dig ned og spille, så skal du først starte maskinen, vaskemaskinen. Eller hvis jeg nu har virkelig lyst til chokolade, så skal jeg have passeret de 10.000 skridt, før jeg må spise chokolade, for ligesom at lokke mig selv til at komme ud og gå de sidste 1.000 skridt på dagens mål. Så jeg bruger det jo hele tiden selv. Og jeg har i mit liv masser af eksempler af ting, hvor jeg tænker, det kunne jeg aldrig have løst uden belønning. Og andre, hvor jeg tænker, der skulle jeg aldrig have indført belønning. Jeg hjalp en ung mand, som var ved at tage kørekort for nogle år siden. Og han synes, det der med at læse og øve sig på teoriprøver, det var det mest kedelige, han overhovedet kunne finde på. Og samtidig er han ikke råd til at dumpe. Så han fik lavet nogle belønningsskåle til sig selv, som stod på hans værelse. Og der var en skål med noget lidt slik i, som var til, når man havde prøvet at lave en teoriprøve, så måtte man tage et stykke slik. Så var der en anden skål, der havde, hvis man havde bestået en teoriprøve, altså af de der små prøver, man selv tager, så måtte man tage et stykke slik. Det var lidt større stykke slik. Og så var der en Yankee-bar, der var pakket ind, og det var, når han havde bestået teoriprøven, så man havde fået en Yankee-bar. Og det motiverede ham. Og den her unge mand havde både ADHD og autisme, og han kunne ikke motivere sig selv på anden måde. Så han brugte det. Det var ikke så lang tid siden, så havde jeg en ung pige til at sidde her i min stue og skulle lave lektier. Og jeg siger, at klappen gik fuldstændig ned, og hun kunne slet ikke, og hun havde det jo et lektier, havde det jo et skolen, og havde det jo et alt, hvad man næsten kunne have, som havde med noget som helst med en blyant i hånden at gøre. Og så satte jeg en skål, eller sådan et rør Pringles foran hende, og så havde hun en skål, og så siger jeg, nu skal du høre, for hvert færdigt stykke, så må du tage en Pringles og putte ned i din lille skål, som er din bank, og du må selv om, hvornår du spiser den. Også lige foran frokost, hvis du synes, det er det sjoveste. Det er dine, der først er i skolen. Og på en eller anden måde fik det vendt hendes motivation til, fra at have de der skolelektier, til at se, hvor mange Pringles hun egentlig kunne få ned. Og faktisk fik hun ekstra matematik ud af det, fordi hun lige sad og beregnede, hvor mange opgaver og hvor mange Pringles det så kunne udløse. Så der kom lidt matematik ind i dansk undervisning også. Motivation hjælp. Så har jeg et andet eksempel. Jeg har en dreng, som jævnligt kommer her, og han elsker at hugge branden. Han synes, det er det fedeste at stå og hugge løs med øksen derude. Så jeg sørger altid for at have en del branden, der lige trænger til at blive hugget derude. Og så på et tidspunkt, han havde hugget 3 timer, og jeg tænkte, man, han er jo våd af sved, den unge mand der. Jeg tænkte, jeg må belønne ham. Jeg er nødt til. Så siger jeg, at du får 50 kroner i timen. Åh, det var vildt fedt, mand. 150 kroner, det var crazy. For noget, han bare synes, der var så fedt og hyggeligt. Næste gang han kom, så sagde han, må jeg hugge branden? Så siger jeg, det var tro, du må. Men hvad får jeg for det? Og pludselig havde jeg fjernet den der motivation, det var bare at elske at hugge branden, til, hvad tjener jeg på det? Og det er det, vi også kan gøre med belønning. Vi kan komme til at ødelægge den indre motivation, som jo altid er den første prioritet. Den indre motivation. Det er, jeg har lyst til at gøre det sammen med dig. Jeg har lyst til at gøre det, fordi du bliver glad. Jeg har lyst til at gøre det, fordi jeg selv bliver glad. Men ikke fordi jeg tjener noget på det. Så jeg kan rigtig godt se dem, der siger, stop alt motivation. Og jeg kan rigtig godt forstå dem, som siger, vi er nødt til at have noget motivation og noget belønning på den måde.
Ja, altså det fede er jo altid, at vi gør det, fordi vi synes, det er fedt. På et tidspunkt, så havde jeg en teenager i huset, det har jeg stadig, men det er nu lang tid siden. Han fik penge for at tømme opvaskemaskinen. Han ville gerne have lommepenge, og det var fint, der var sådan et belønningssystem. Og egentlig så var det bare sådan noget, vi begge to kom til at have. Alle de der 2 kroner, vi skulle regne frem og tilbage hele tiden. Og så sagde jeg, hvad jeg forhøjer indsatsen. Så hver eneste gang, du frivilligt går ud og tømmer maskinen, eller frivilligt siger, at jeg går en tur med hunden, så sætter du et kryds derud, og så får du en, jeg kan ikke huske, hvad den 5 eller 10 for det. Men det skal ikke være noget, jeg beder dig om. Det skal ikke være noget, jeg har krav på. Det skal være noget, du gør, fordi du har lyst til det. Det er det, jeg belønner. Ikke at du gør jobbet, men at du har lyst til at gøre det. Og det ændrede fuldstændig den relation, han havde til at gøre noget herhjemme. Fordi jeg blev simpelthen så glad, når han pludselig havde taget hunden og gået med dem. Det var jo ikke noget, han skulle. Det var noget, han valgte. Og pludselig så var der belønning på det, han valgte at gøre. Men der var ikke den der, du skal, og vi har en aftale, og ja, du får jo 2 kroner for det. Og så altså nogle gange, så virker belønning. Og nogle gange, så virker belønning enormt demotiverende. I virkeligheden tror jeg, at alle mennesker har brug for belønning. Vi gør det selv. Jeg gør det i hvert fald. Og nogle af vores børn kan simpelthen ikke, især hvis de har svære diagnoser. De kan simpelthen ikke finde motivationen på nogen anden måde, end den der vingummibamse, eller det der kryds på, at så må jeg snart få pizza, eller hvad det nu kan være, man sparer op til. Så mit bedste råd om belønning er, at finde det, der virker, og snakke om det, der ikke virker, så I kan få det ændret. Ja, det var lidt om belønning. Hej fra mig.